er altså bare med at læne jer tilbage derude, for nu skal I se highlights fra et vildt opgør. Det var Lyngby mod Esbjerg. Det lyder måske ikke sådan super sexet, når man lige hører det, men jeg skal love jer for, at det var en sexet kamp. Folmer mod Quack her i den første. Og det er altså Folmer, og Lyngby, der kommer bedst fra land. Godt basket ind, må man sige med det. Ja, Folmer skal også begynde at score en del mål, og han er rigtig farlig. Specielt i de her områder, vi ser med Krøf. Ja, og det var en kamp, der bare lignede, at det skulle blive... Hvor stor skal sejren blive til Lyngby, ikke? Og så kommer det her. Jeg skal næsten ikke huske, at jeg har set et score fra den vinkel der. Fredberg har lavet en, så langt ja, men det er ikke mange fra den vinkel der. Green Machine, Folmer, synes jeg, man godt kan. For det, jeg mener også, der kommer... Nej, det vi får 2-1 mål først. Quack her. Der har bragt dem tilbage i opgøret, og det skulle vise sig at være et rigtig, rigtig vigtigt mål for Quack. Ja, det er en dag i 90 minutter, han får den her. Og grøn igen. Ja, det er imponerende på drabespark også, ikke? Og så vinder han altså 3-1 Folmer. Og så troede vi, Pilum, at den var lukket. Det fik jeg vist også sagt. Og Jul kommer altså også bedst for land her, gør det til 1-0, ikke? Så de på 4-1, spillede 25 minutter anden kamp. Og så skal jeg lov for, at den gode gamle Kølbæk, han kom i gang. Kort tid efter. Så det der hjørnespark. Det har vi set nogle gange til gengæld. Ja, og Gullit især også på hjørnespark, jeg mener, han også får den næste, og han scorede jo også et par af de andre kampe, så det er åbenbart en kombination, man skal holde øje med. Ja, han laver altså to hjørnesparksmål med to forskellige kombinationer. Ja, lige præcis. Det er sjældent, vi ser det også. Ja, vi ser mere og mere nu her. De er ved at knække koden til det, de fleste spillere. Og Kølbæk, han ville altså have mere. Han ville nemlig have pointer. Det er lidt et klydemål, men et mål er et mål, og de deler i porten.